Med en boligkredit får du stillet et beløb til rådighed, som du kan bruge af efter behov. Med en boligkredit får banken pant i din bolig som sikkerhed for de penge, du låner. Derfor kan banken tilbyde dig en lavere rente. Du vil nu lære mere om boligkreditten med 3 tænkte eksempler. Carsten er 35 og har købt hus for nogle år siden. Han har gæld til realkreditinstituttet svarende til 80% af boligens værdi. Carsten skal til at skifte bilen ud og overvejer, om familien om nogle år skal skifte køkkenet i boligen. En boligkredit med et maksimum på 300.000 kroner kan være en god idé, for Carsten ved ikke, hvor meget og hvornår han igen har brug for at låne. Carsten har stadig et realkreditlån svarende til 80% af boligens værdi og kan derfor ikke låne mere. Det betyder, at Carsten nu har mulighed for at låne penge med en boligkredit, der svarer op til 95% af boligens værdi. Hanne er 45 og har købt hus for 10 år siden. Hun har tilbagebetalt på realkreditlånet og har nu kun gæld svarende til 60% af boligens værdi. Hanne har fået nyt arbejde langt fra bopælen, og familien skal derfor købe en bil mere. Hanne ved, at den gamle bil også skal skiftes ud, og familien vil allerede nu begynde at spare op. En boligkredit med et maksimum på 400.000 kroner kan være en god idé for Hanne. Nu kan hun både købe den nye bil til sit arbejde og spare op til udskiftningen af den gamle bil. Hanne har stadig et realkreditlån svarende til 60% af boligens værdi. En boligkredit vil betyde, at Hanne nu kan låne op til 400.000 kroner svarende til 80% af boligens værdi. Hans er 65 og er lige blevet folkepensionist. Han købte sit hus for 30 år siden og er i dag gældfri. Han har ikke sparet meget op til pension, så derfor får han oprettet en boligkredit på 800.000 kroner. Herefter har Hans mulighed for at blive boende nogle år endnu, hvor han løbende kan få udbetalt penge fra boligkreditten. Efter et par år påtænker han at sælge huset og flytte i en mindre lejlighed. Hans har intet realkreditlån og har derfor mulighed for at låne op til 800.000 kroner på en boligkredit med et maksimum, der svarer til 40% af boligens værdi. Nu skal vi se, hvordan for eksempel Carsten bruger sin boligkredit, hvor han kan låne op til 300.000 kroner. Det første år beslutter Carsten sig for at tage ud at rejse. Rejsen koster 50.000 kroner. Året efter skifter Carsten sin bil ud. Bilen koster 170.000 kroner. I det 3. år har Carsten fået lønforhøjelse og har sparet 50.000 kroner op. Til sidst beslutter Carsten sig for at skifte køkkenet i boligen. Køkkenet koster 130.000 kroner. Bemærk, at Carsten nu har lånt alle 300.000 kroner, han havde til rådighed på sin boligkredit. Du har nu set, i hvilke situationer det kan være en god idé at få en boligkredit, og hvordan den kan anvendes. Du betaler ikke renter, før du rent faktisk låner pengene på boligkreditten. Renten er lav, og du kan samtidig bruge din boligkredit til opsparing.